There has even been a rumor it has happened to a puma. Why shouldn't it happen to us? Er det noget vej? Ja. Hvad er det? Men det kan være lidt mærkeligt. Jeg tror måske, jeg vil blive syg eller sådan. Hvordan sådan? Altså, svimmer, så min hørelse svækker, som om jeg er inde i en boble hele tiden. Det lyder lidt ligesom bihulebetændelse. Ja. Nej. Jeg tror ikke, fordi det er også nede i maven hele tiden, ligesom. Og jeg ved ikke, hvad fanden det er. Jeg ved ikke, hvad der sker. Måske er det den ældste sygdom i verden. Du er glos. Nej. Er noget i vejen? Nej, ikke specielt. Så kom nu, du kan da fortælle til morfar. Jeg ved ikke det. Måske en der bærepige. Om jeg kan huske bærepigen? Selvfølgelig kan jeg huske bærepigen. Dagen. Hun er min. Snakker du? Har du rørt med bærepigen? Nej, jeg... Du har scoret bærepigen. Nej, det har jeg aldrig sagt. Vent nu ned. Jeg kom først. Du kom først? Ja, og så kommer du bare lunt i anden række og scorer på mit forarbejde. Du løb din vej, morfar. Det er altså ikke mange piger, der falder for. Ej, det er for min der. Der skete ikke noget. Altså, hun blev syg, og så kørte jeg hende hjem, og det var det. Slut kabale. Okay, så siger vi det. Ja. Slutfinal. Ikke dagen, det hedder slutfinal, ikke? Men jeg går ud fra, vi mener det samme. Det, vi har registreret, det er, at du i de sidste 4 år kun har tjent 40 kroner. Øjeblik. Snakker vi nu A-honorar eller B-honorar? Det kommer an på, hvor du har tjent de 40 kroner henne. Ja, det kan jeg jo ikke rigtig huske. Jeg var godt nok vikar på et tidspunkt. Ja. Hvor var det henne? Jeg tror, det var i Nordvest, men jeg er ikke helt sikker, for det var meget tidligt på morgenen, jeg var der kun en halv time. Altså, jeg forstod det rigtigt, hvis jeg skylder 40 kroner? Nej. Du har tjent 40 kroner.